Hej, vi kommer lige med en hurtig opdatering angående vores rulledag i år, 2020, 28. marts. Elever og studerende på alle uddannelsesinstitutioner sendes hjem nu. Og det er fine, fine, jeg gør.
bedste race nu, det er nummer 7. Det er Flemming Rosborg. Okay. Dagens bedste detalje, det er nummer 9. Nummer 9, det er Kian. Hvor detaljen var kontaktsættet og måden, det var lavet på. Det var indrettet således, at når man tog en bestemt kontakt, så var der lavet et andet map, hvor maskinen så kører på rack setup. Det er nice. Enig fedt. Med 26.